Jeg hedder Mike, og jeg er 17 år. En af mine største udfordringer er at styre min økonomi. Jeg kan nemt komme til at bruge penge på ting, jeg ikke behøver. Når jeg har brugt for mange penge, får jeg det rigtig dårligt bagefter. Men det mærkelige er, at jeg ikke tænker over det, når jeg er i gang med at købe tingene. Til gengæld får jeg det dårligt, når jeg ser, hvor meget jeg har købt for. Det foregår tit sådan, at jeg lige pludselig bare gerne vil have ting. Ej, shit. Den der. Ej, også den der. Den har også det rundt. Ej, hvad med den der? Sikkert godt til. Den har også det rundt. Ej, den der. Ej, hvad med den der? Her for nylig havde jeg et af mine købetrip. Det starter med, at jeg ringer til banken for at tjekke, hvor mange penge der er på min konto. Jeg ringer til banken om morgenen fra Slagelse station og får at vide, at der kun er 75 øre på min konto. Men så er det den flinke bankmand siger. Ja, Mike, jeg kan jo faktisk se, at du har en anden konto. Den kan vi jo sagtens overføre fra. Og det bliver jeg jo glad for, så der ryger pludselig 2.000 kroner ind på min konto. Og med 2.000 kroner på lommen, kan jeg godt mærke, at købetrængen melder sig frivilligt. Det første jeg gør, er at gå i 7-Eleven og købe 3 jumbo kanelsnegle og 2 store pølsehorn. Så kan jeg også give vennerne lidt, når jeg kommer i skole. Det er en fed følelse at kunne give snegle til vennerne, især når jeg ikke engang kan spise den helt selv. Senere samme dag går jeg shop amok på hjemmesiden Wish. Og i løbet af en pause på 15 minutter får jeg købt 3 fingerringe, 2 halskæder med kors, 2 powerbanks, en PlayStation med virtuality-briller, ekstra gigabyte til PlayStation, et par handsker, der støtter min lillefinger, tastatur til PlayStation, taske til PlayStation, lader til PlayStation, 2 smartwatch, 1 controller, adapter til USB, en lader til telefon og 9 meter ledning. Jeg er tæt på at købe en drone til 508 kroner, men der slipper pengene op. Heldigvis. Lige da jeg har købt alle tingene, har jeg det egentlig helt fint. Sikke mange gode tilbud, jeg fik der, tænker jeg. Billige ting. Men så går det op for mig, at jeg lige har brugt næsten 2.000 kroner på ting, jeg i virkeligheden ikke rigtig har brug for, eller som jeg oven i købet ikke ved, hvad jeg skal bruge til. Jeg har lavet mere end 30 ordre på Wish. Udover at jeg ved, at de ikke bliver glade derhjemme, så får jeg det også virkelig skidt. Jeg blev sur på mig selv over, at jeg har gjort det, især fordi vi dagen inden netop havde talt om det her problem. Efter en snak med mine plejeforældre, prøver jeg på at få annulleret de varer, jeg har bestilt. Det bruger jeg nogle dage på, men det lykkedes ikke rigtigt for mig. Det gør, at jeg får det endnu dårligere over det. Faktisk bliver jeg i dårlig humør, hver gang jeg får en mail, der minder mig om, at tingene er på vej. Jeg skal selvfølgelig prøve at være glad for tingene, når de kommer, men allerhelst vil jeg bare ønske, at den der købetræng slet ikke var der. Det værste er nok, at jeg ikke er sikker på, om jeg kan styre det, hvis jeg igen får penge på min konto. Derfor vil jeg ringe til Magnus Laurysson, som jeg ved arbejder med købemani til dagligt. Ja, det er Magnus. Hej Magnus, jeg hedder Mike. Hej Mike. Jeg ringer, fordi jeg har hørt, at du har forstand på købemani, er det rigtigt? Jeg arbejder med købemani, og så har jeg arbejdet med misbrug i mange, mange år, både alkoholikere og ludomane og shopaholic. Jeg har nogle spørgsmål, jeg gerne vil stille dig. Ja, værsgo. Hvorfor får man købemani? Det er ofte forbundet med dårlig selvværd og dårlig selvfølelse, og det kan man sådan set glemme, mens man shopper og håber på, at det tøj eller hvad det nu er, man køber, vil sådan få en til at have det bedre med sig selv. Findes der nogle værktøjer til, hvordan man kan styre sin trang til at købe? Vi har behandling, og det er lidt bøvlet, fordi de færreste har penge til at betale for behandlingen. Vi bruger de her selvhjælpsgrupper, og det giver rigtig meget af en del af en gruppe. Og det er 12-trinsgruppe, det vil sige, ligesom med alkoholikeren eller narkomanen. Så det er sådan en længerevarende proces. De vil have svært ved at styre det her alene, så de er nødt til at få hjælp fra omgivelsen, det vil sige fortælle
du ved, sin nærmeste venner og familie, og de har det her problem, og involverer dem på den måde. Så det er noget, der skal ændre sig i den måde, man tænker og agerer. Det var de spørgsmål, jeg havde, og det var en stor hjælp. Så jeg vil egentlig bare sige, have en god dag. Ja, tak, og i lige måde. Det var en fornøjelse at tale med dig. Hej. Som I kunne høre, har jeg nu fået at snakke med Magnus om købemani. Og jeg har fået ny viden under huden. Magnus sammenligner købemani med ludomaner og andre afhængige, og man kan behandle dem lidt på samme måde. Når man får købemani, skyldes det tit dårligt selvværd, og man kan dulme med følelser ved at købe noget. Jeg har ikke lagt mærke til, om jeg selv har dårligt selvværd, når jeg får lyst til at købe ting. Men måske vil der komme noget frem, hvis jeg virkelig dykker ned mig selv og mærker efter. Næste gang jeg mærker købetræng, vil jeg henvende mig til mine venner, eller til min lærer, eller til mine plejeforældre, eller til min mor og far. Hvis det går helt galt, vil jeg ringe til Dansk Misbrugscenter, som altid har en åben telefon med nummer 78 76 02 27. Tak fordi I lyttede med. Mit navn er Mike Schuster. Jeg har stået for at skrive historien, for at indtale historien og for at redigere historien. Maria Lisa Olsen har stået for optagelserne og kommet med idéer til historien. Fra Dansk Misbrugscenter har jeg snakket med Magnus Larussen, og så har vi haft Claus Frølli med som bankmand. Jeg er elev på TV-linjen, og jeg er på mit første år på Glade Fagskole i Ringsted.